Hanna fra Norge tjente $44.000, svarende til næsten 300.000 danske kroner. Laurik fra Finland tjente 31.000 euro, svarende til næsten 230.000 danske kroner. Jimmy fra Canada tjente $76.000, svarende til over 500.000 danske kroner. David fra England tjente 45.000 pund, svarende til over 400.000 danske kroner. Ryan fra England tjente 32.500 pund, svarende til over 290.000 danske kroner. Jan fra Norge tjente 28.000 norske kroner. Simon fra Sverige tjente 30.100 svenske kroner. Melissa fra Norge tjente 46.800 norske kroner. Sander fra Holland tjente 15.000 euro. Og Ivana fra Holland tjente 10.000 euro. Alle sammen kun få uger eller måneder efter de blev medlem af Fred Trading. Og over 25.000 andre medlemmer fra hele verden, der tjener en deltids- eller fuldtidsløn på at kopiere mine handler helt gratis. Jeg har over 50 live interviews med succesfulde medlemmer på min hjemmeside. Jeg har over 2.000 femstjernede anmeldelser på Trustpilot, og der er skrevet over 25 artikler om mit prisvindende mentorforløb, som du kan læse online. Det er 100% gratis at blive medlem af Fred Trading. Mine sponsorer betaler for dit medlemskab, så du ikke behøver. Så klik på linket og bliv medlem i dag. Som sagt, det er 100% gratis.